vi er i gang med årets sidste løb i Billå, og det er de små traver, der afslutter. Trine, der er i front. Trine, vil starte for 20 meter. Så kom der en ny fejl fra nummer 2, Nino. Nino er diskvalificeret for at gælde op, og skal trække sig ud af det. Det er omvendt. Der er også her til nu.